Hej vloggen. I går der var jeg ude og wakeboarde lidt, og det vil jeg gerne vise jer nogle videoer af. Men først der var jeg lige ude og spise en god mexicansk morgenmad. Og efter morgenmaden så stod vi så på wakeboard i 2000 meters højde. Så det var i hvert fald noget helt nyt for mig. Wakeboard for i dag, så nu står den bare på fest. Så, ¿Vamos a la pista de baile? Yeah!